Økologisk grundvand har været en fødselsret for os her, det er det ikke længere. Vores have, den lille økologiske have, er statskontrolleret. Det behøver din ikke at være. Men tænk dybt og grundlæggende. Det er dine børnebørn og børns vand, du sprøjter, hvis du sprøjter i din have. Lad os arbejde sammen. Brug praktisk økologi. Køb økologiske varer. Mælk, 1 liter mælk sparer 200 liter grundvand. Tag skeen i den anden hånd. Vores lokale vandværk måtte bore fra 60 og ned i 280 meters dybde. Det koster 500.000 for at undgå pesticider. Så skråt det plastikvand og bevar vores grundvand. Hvad der er dyrt på kort sigt, er billigt på lang sigt.